Han har aldrig vundet noget, så jeg lige skal bare smadre. Der er mange biler, så hun er rimelig stor chance for, at den bil, den kører alle sammen. Kom nu mal, bak i spader. Fuck, liga. Det ligger der. Kom nu, 6. Du får lige med dårlig her. Du får lige mere. Nu er du 6. Kan du så? But Mac, the good thing with him is as soon as he gets dry, han står i gang med at det regner i hele. Prøv at høre, at de ikke kan væk på. Tager lige næste også. Tager lige næste. Den ene chance, han har, det er at komme foran dem alle sammen nu, så skal han køre sådan her. Så skal han køre sådan her.